Det du ikke skal gøre, når du skal til jobsamtale, det er, at du skal ikke komme for tidligt. Det vil sige, en halv time før, det duer ikke. Du kan simpelthen risikere at møde nogle konkurrenter, og af fortrolighedshensyn duer det ikke. Så kom sådan 5 minutter før, selvfølgelig ikke for sent, men 5 minutter før, det er passende. Jeg vil anbefale dig at være forberedt til jobsamtalen. Det vil sige, at du skal ind og læse noget omkring virksomheden, se på deres hjemmeside, være orienteret simpelthen op til dagen før eller samme dag, som du skal til jobsamtale. Du skal også tænke på, når du kommer ind fra parkeringspladsen, hvordan du kommer ind. Så det der tyggegummi, det skal ikke smides i haveindgangen, inden du kommer ind. Det er utrolig vigtigt. Mit råd til dig, det er, at du tænker over din personlige fremtoning, fordi det vil du helt sikkert blive vurderet på. Og det er sådan noget med, er du veloplagt? Hvordan er din påklædning? Altså, du kommer soigneret og ikke kommer i tøj med pletter på. Det duer bare ikke. Du skal aldrig lyve. Jeg har jo været frivillig på et børnehjem i Namibia i 7 år. Og så efterfølgende altid være ærlig, også selvom det er noget træls. Og klassikeren, det er det her med, hvorfor blev du opsagt det sidste sted. Og der må du være ærlig, men det er igen dig, der bestemmer, hvor meget du vil uddybe det. Så det kan du sagtens gøre kort og præcis, og samtidig være ærlig. Når du skal ind og fortælle omkring dit CV og din ansøgning og dine faglige kompetencer, jamen, så er det dig, der skal vælge, hvad der er vigtigt at fremhæve i forhold til stillingen. Det skal du forberede dig på, og så skal du fortælle overordnet dit CV. Du skal ikke gå i for mange detaljer, det kommer du til at bruge alt for meget tid på.